gennemgang af funktion nummer 1 på den her 2-kanals timer. Det er sådan så, at når den står her med 1'eren og 0,1, så vil det være forsinket opstart. Jeg kan vise det her ved at trykke på den en gang. Man kan se, at relæet deaktiverer, og efter 5 sekunder mit valg her, så aktiverer den igen. Og det gør den også ved opstart, så hvis jeg tager strøm af den, sådan der, og sætter strøm til, så kan man se, så går forsinkelsen, og så vil relæet aktivere. Det jeg går ind og gør for at programmere det, jeg holder knappen herinde. Jeg vælger funktionen, der kan jeg jo vælge her. Nu er det 1'eren, vi skal have. Her der skifter jeg over til nummer 2 felt, og hvis jeg for eksempel skal have funktion nummer 11, så vil jeg gøre sådan der. Og herover der vælger jeg så, om det er relæ 1 eller relæ 2. Men det er jo relæ 1, det gælder. Så springer jeg videre ved at trykke på den her en gang. Og så spørger den så her, hvor lang tid forsinkelse vil du have på. Det kan vi så prøve en gang at sætte lidt ned. Det er 3 sekunder. Timer 2, den bliver ikke brugt, så den springer vi bare over. Så der kan vi sådan set bare holde den her inde for at afslutte programmeringen. Sådan der. Jeg kan slukke for displayet, hvis jeg vil det. Ved at trykke her. Men ellers så vil den bare stå og indikere, hvilken funktion den har. Så hver gang jeg aktiverer nu, så vil den forsinke nu i 3 sekunder.